I denne her film vil jeg fortælle om, hvordan du justerer teksten, hvordan du bruger autosum, hvordan du fortryder, hvordan du indsætter rækker og kolonner, og hvordan du formaterer med farver, og til sidst vil jeg fortælle lidt om autofill. God fornøjelse. Du kan styre de enkelte cellers justering af tallene. Lad os prøve en gang her at stille os i række celle A4. Og hvis jeg nu gerne vil have tallet centreret, så kan jeg benytte mig af de her justeringer, der ligger heroppe. Og man kan justere den ene af gangen, eller man kan markere det, man gerne vil gøre noget ved. Og så kan man sørge for, at man får den justering, man godt kunne tænke sig. Så gælder det for alt det, man har markeret. Jeg synes nu egentlig, at venstrestille tallet, det er meget godt. Overskriften her, lær at regne med Excel, det står alt sammen i celle A1. Går jeg over i celle B2, så kan I se, at der står faktisk ikke noget i celle B2. Jeg går lige tilbage til celle A1, så I kan se det igen. At i celle A1, der står der en tekst, der hedder lær at regne med Excel. Hvis jeg nu gerne vil have det til at blive til en celle, så kan jeg markere det, jeg gerne vil gøre noget ved. Og nu markerer jeg A, B, C, D i række 1. Så er der noget her, der hedder flet og centrer. Så har jeg flettet den her sådan celle, til det er blevet en celle. Vi ser celle A1. Jeg kan så justere den, sådan så den er venstrestillet. Excel er også rigtig god til at lægge en række af tal sammen. Der findes en funktion, der hedder autosum. Hvis jeg nu gerne vil have lagt alle de her tal sammen, der ligger her, så kan jeg stille mig i den celle, hvor jeg gerne vil have det regnet ud, og så kan jeg klikke på autosum. Så læg mærke til, at der kommer sådan nogle punkterede linjer, hvor den ligesom viser, at det er det her, den vil summere for dig. Hvis jeg trykker på Enter, så har den lagt de tal sammen. Det var en måde at autosummere på. Den er intelligent på den måde, at den ligesom siger, jamen afhængig af hvor du står, så prøver den at se, hvad er det, du gerne vil lægge sammen. Nu stiller jeg mig her i stedet for, så prøver at se, hvad der sker. Jeg trykker på autosum, så regner den med, at det du var autosum, det er det, der ligger ovenfor. Jeg trykker retur. Lad os nu sige, at jeg gerne vil have den til at autosumme noget andet. Jeg vil gerne have den til at autosumme det hele her. Så kan jeg klikke på der, hvor jeg gerne vil have det regnet ud hen. Jeg kan bare stille mig et tilfældigt sted. Så kan jeg trykke på autosum. Så prøver den jo at finde det tal, der ligger op for eller til højre. Og den kunne finde nogle tal op for. Men jeg kan godt selv styre, hvad det er, jeg gerne vil have lagt sammen. Så kan jeg markere med venstre musetast, trække henover, og så trykker jeg retur. Og så har den lagt tallene sammen for mig. Så det er, hvordan du bruger autosum. Nu vil jeg fortælle om fortrydtasten. Det er en rigtig dejlig tast, fordi nogle gange får man jo rodet sig ud i et eller andet, og så kan det være nemmere at bare fortryde, end at prøve at se, hvad der var, man fik rodet sig ud i. Fortrydtasten, den har vi siddende heroppe, og hvis jeg nu gerne vil fortryde det sidste, jeg har lavet, så trykker jeg simpelthen bare på den her knap, så fjerner den det, den lige havde lavet. Og hvis jeg siger fortryd en gang til, så fortryder den næste. Og fortryd en gang til, ja, sådan kan jeg fortryde. Ved siden af fortrydtasten er der en fortrydtast. Hvis jeg trykker på den, jamen så kommer det hele tilbage igen. Så fortrydtasten og fortryd er faktisk en rigtig god tast. Nogle gange har man brug for at indsætte nogle flere kolonner eller flere rækker i det regneark, man er i gang med at lave. Hvis du gerne vil indsætte en ny kolonne, så stiller du dig der, hvor du gerne vil have indsat kolonnen, og markere kolonnen. Og det gør du ved at markere op ved selve bogstavet. I se, der kommer ligesom sådan en sort pil, der peger nedad. Jeg prøver lige at markere kolonne B, kolonne D,
Hvis jeg så gerne vil have indsat en kolonne, så kan jeg trykke på højre musetast og trykke på indsæt, så indsætter den en ny kolonne. Hvis jeg gerne vil indsætte flere, så kan jeg igen trykke indsæt, så har den indsat 2 kolonner. På samme måde, hvis jeg gerne vil indsætte en række, så kan jeg markere der, hvor jeg gerne vil have indsat rækken, ud fra selve tallet, højreklikke og trykke indsæt. Nu har jeg indsat 2 rækker, og jeg har indsat 2 kolonner. De rækker og kolonner skulle jeg jo ikke lige bruge, så jeg fortryder lige, så bliver de fjernet igen. Fordi det jeg nu gerne vil vise, det er, hvordan man bruger lidt farver, og hvordan man ligesom kan sætte nogle rammer omkring sit regneark. Vi tager farverne først. Hvis jeg nu gerne vil have det her markeret med nogle farver, altså det kan være skriftfarven, jeg gerne vil have ændret, så kan I se heroppe, at der er nogle muligheder. Jeg kan vælge at tage den farve, den lige foreslår, eller jeg kan trykke på den lille sort pil, så kan jeg vælge en af de andre farver på selve skriftfarven. Den blev lidt utydelig, den her, så jeg går lige tilbage til den, der var før. Men det kunne også godt være, at jeg gerne vil have markeret med en udfyldningsfarve i stedet for. Så tager jeg knappen lige ved siden af. Så kan jeg simpelthen vælge den farve, der passer mig bedst. Og jeg kan ændre skriftfarven, hvis jeg synes, det ser pænere ud, at det bliver med en hvid baggrundsfarve eller skriftfarve, som er blevet til celle A1. Og hvis jeg så godt lige vil have sat det på, sådan. Så vil jeg gerne lige have nogle streger omkring min beregning her. Der kan I bruge de her streger. Jeg kan bare vælge den, der passer mig bedst. Og på det, jeg lige har markeret, der synes jeg, at alle kanter. Og her, det er jo et resultat. Så det kan jeg jo lige tage og så sige, at jeg vil gerne bruge den her. Men det kan du sidde og lege lidt med. De her tal, dem skulle jeg ikke bruge mere, så jeg stiller mig lige på dem og sletter dem. Men det var lidt om, hvordan du bruger formateringen. Se, nu er du jo klar til, at tingene kunne blive pænt. Nu skal vi også til at have det lidt mere sjovt, fordi Excel kan godt hjælpe dig med nogle udfyldninger. Lad os nu sige, at du skal lave et ugeskema, hvor du skal have brug for ugedagen. Så prøv at se, hvad den kan her. Jeg skriver mandag. Her i bunden her kan I se, der kommer sådan en lille sort pil afhængig. Nu er der sådan et hvidt kors, og hvis jeg markerer, eller jeg trykker ikke på noget, men lige kører musen henover, kan I så se, at den bliver til en sort pil, eller en sort kors. Og hvis jeg så holder venstre musetast nede, og slipper, så udfylder den selv resten for mig. Det kan den også med ugedage, eller måneder. Jeg stiller mig, markerer på, og der kan I se, der er sådan en lille sort firkant. Nu kommer det sorte kors, og så kan jeg trække det henad, og så kan jeg få den lige så langt jeg vil. Januar, februar, marts, april, maj. Det er jo simpelthen så smart. Noget den også kan, det er, at den kan tage selvfølgelig tallene, men den kan ikke bare lige finde ud af, hvis jeg bare kun har skrevet et tal, så vil den blive ved med at skrive et tal. Men hvis jeg nu skriver 1, 2, 3 og markerer 1, 2 og 3, altså holder venstre musetast nede, går ned på den lille sorte bjælke her, eller lille sorte der, og den sorte kryds er der, trækker, så kan den godt selv finde ud af, du vil tælle deroppe af. Og nu begynder det faktisk at blive sjovt, fordi den kan faktisk også tabellerne. Hvis jeg nu skriver 3, 6, 9, markerer, så fat i den lille sorte her, så har vi lige 60/3-tabellen, mere end jeg kan sige den. Lad os prøve en gang at se med 4-tabellen, 4, 8, 12.
Så ser vi, om vi kan trække helt af. Det kan vi så. Og lad os tage 5, 10, 15. Måske lige markere. Sådan. Se, nu bliver det lige pludselig meget nemt at hjælpe med tabellerne, hvis man ikke selv kan huske dem. Så det var lidt om, hvordan du kan bruge autofill-funktionen.